Godt. Goddag, folkens. Velkommen til den første, tror jeg, garage-episode på denne kanal. I dag, der vil vi prøve at se, om jeg kan få min drukker til at lade være med at gå så sej i gaskablet, eller i gasbjældet. Jeg har lige nu et problem med ting, med at den ikke gider ordentligt og smutte tilbage. Men det problem, jeg har lige nu, det er, at den ikke gider at gå tilbage, når det er, at den jeg giver lidt for gassen. Så det er noget, jeg lige vil prøve at se, at jeg kan fikse lidt, måske på en måde, forhåbentlig. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg vil gøre det, og hvordan og hvorledes, men en eller anden måde skal det nok lykkes, tror jeg. Så ja, i morgen skal vi så snøfte lidt, men jeg er lidt syg, så ja. Men det her, det kommer nok også sandsynligt til at blive en timelapse eller sådan noget, så ja, sæt i gang. Lækkert. Jeg skal lige sige til dem, der undrer over det her, så har jeg brækket min lillefinger lige nu. Så ja, det er nok ikke lige for det bedste at gøre det her, men jeg får den af i morgen, så lad os da håbe på, at det er noget, man kan overleve med, eller hvad man skal sige. Men jeg ved ikke, hvor godt man kan se det her, men det er det problem, jeg har i gang med lige nu. Det er simpelthen, at den ikke gider at gå ordentligt ned. Så det er lidt et problem. Jeg skal lige vinkle mit GoPro lidt ordentligt, så man lige kan se. Nå. Men det er det, jeg står og bøvler med lige nu. Det er, at den ikke gider at gå ordentligt ned. Og jeg har lidt på fornemmelse på, hvorfor. Og jeg ved ikke, hvor godt man kan se det, men lige her omkring, der er der en masse hakker. Hvor jeg tænker, det er der, den går sej. Eller den går, så jeg ved ikke, om det er noget, man kan file væk, men jeg har alligevel en ny karburator, som jeg snart skal på alligevel på, når jeg vil gøre den lidt mere lovlig. Så den ikke er sådan et hisebæst med den sagde sådan der. Og 70 kubik og alt muligt andet. Altså 70 kubik, det bliver på, men der kommer bare en mindre karburator på og en GG på. Så ja. Hvis man undrer, hvorfor jeg har blod på hånden, så er det rundt af lige næseblod, men det er fuck det. Ja. Nå. Men lad os prøve at tage den over til bænken. Lige undskyld, min bænk den er lidt rød lige nu, men det må I skulle lige her og gøre med. Jeg ved ikke, om det her det er en god idé eller noget, men lad os da prøve og se, om man ikke kan slibe det lidt væk måske. Det jeg gør lige, jeg går bare lige rundt med den med en finger lige hurtigt. Jeg prøver at se, om der er nogle skarpe kanter på den. Det er nok bedre at gøre det med negl, men jeg kan ikke rigtig mærke noget mere, så jeg håber lidt, det bliver slibet væk nu. Som om der er en eller anden kant eller sådan noget andet, sådan der står og fucker lidt for det hele. Men jeg kan ikke mærke noget, så det er ikke lige det jeg ikke lige helt forstår. Sådan. Den er lidt funky, synes jeg. Men ja. Men det er det her, jeg mener, når den kommer nemlig til hertil, så jeg ved ikke, hvor godt man kan se det på kamera, men når den kommer til et bestemt sted herpå, så vil den bare ikke gå ned igen. Og det er sådan lidt det der problem lige nu. Det er dog blevet lidt bedre, men det er ikke helt fikset endnu, kan jeg sige. Det skal være sådan, så den bare kan glide ind og ud, jo. Men det kan den ikke, den skal lige presses lidt, så ja. Så ja. Hovsa. Det er sgu da satans det her, mand. Ja, det er virkelig som om den bare hader mig, den her der. Og det kom først efter jeg havde
de har haft en masse problemer der. Nemlig først så gik statoren, så gik tændingslåsen. Ja, jeg kan faktisk lige vise jer det gamle svinghjul faktisk. Hvordan det bare eksploderede. Jeg kan finde det igen selvfølgelig. Det ligger deroppe. Mit gamle svinghjul, det eksploderede sådan her bare. Så... Og gevind den her, jeg ved ikke hvor godt man kan se det, men det er jo selvfølgelig fucked. Så jeg skulle lave min egen lille aftrækker her. Den lavede jeg over i skolen, så det... Og den virkede formidabelt, kan man sige. Jeg var sådan lidt sjovt nemlig på, da der var den kom ud, ikke? Og jeg stod med slagner, og i et god 15 sekunder bare dukker, ikke? Og jeg kan sige det, da det var... Jeg slog... Okay, hvis jeg gør det igen, så skider jeg i bukserne. Men så da jeg stod med slagnøglen, så var sådan duk. Og så til sidst, ikke? Og så er det bare... Og så altså, jeg mener like, min arm, ikke? Og jeg slog med slagnøglen, ikke? Og den var like her, ikke? Og så kom den hele arm. Det var helt vildt. Så ja. Han sad fandme godt på, den gjorde der. Men det her, det er da blevet meget bedre nu. Men det har stadigvæk lige et lille bitte hump, han lige skal over. Så det er jo satans, men det er blevet bedre. Spørgsmålet er, om det faktisk er... Nej. Han er længere nede. Ikke hvad jeg kan mærke, nej. Det er sådan lidt mystisk det her, synes jeg. Men ja. Så, men hvis man vil gøre det her derhjemme, jeg vil nok snakke fraråde jer til at bruge det her som en how-to guide, men hvis I står med det samme problem, og det virker, så ja. Man skal i kraft, ikke komme og sige så meget, ødelægger mit gasspjæld. Nej, det her, det gøres på egen hånd, det her, det er egen ansvar. Det tager jeg kraften ikke noget for dig. Det er sådan lidt satans, det her. Jeg forstår det ikke rigtig ordentligt. Den er lidt dum. Men ja. Ja, det skal jeg bare gå godt, når der er på, når jeg gider kraften ikke have, når jeg kører i de der 90 stykker der. Og den har den kan ramme. At den lige pludselig sætter sig, så jeg ikke... Så er jeg nemlig lidt fucked jo. Men ja. Men det ser ud til, at den kører bedre nu i hvert fald, så... Nu kan den i hvert fald gå ordentligt ned og sådan, så... Men om det er nok, det er jo lige det. Nå. Skal lige sige, den her kanal der, den er altså kørt brugt, ikke? Så alt det I ser her, ikke? Og det er ikke mig, der har fusket det. Det eneste, jeg har fusket, det er sådan, det her fucking lort, det Pauline CP-fil, der her må jeg skrue skruer i. Jeg kan kun fraråde jer ikke at køre det lort, der det er før, det falder af fra. Altså, det er... Nej, det er absolut fucking skrald. Et helvede at køre med, altså... For helvede. Nej. Det gjorde ondt, det der. Det gjorde ondt på min sjæl, det der. Nå. Tilbage til starten. Ja, nu er vi mere eller mindre tilbage til starten. Her det der. Det her, det fraråder jeg stærkt med at gøre det her. Det her, det er nok det dummeste, man kan gøre for at være ærlig. Men ja. Nu er jeg ikke lige for kendt for at være den klogeste, jo. Stop. Hold. Tak. Satan.
Oh. Okay, så det giver ikke så meget mening til mig, synes jeg, men okay. Okay, så en ting, jeg lige har fundet ud af, det er simpelthen, at for at den her den gider at køre ordentligt, så skal de her åbenbart ikke være stramt helt til. Ellers så er det der, hvor den begynder at sidde fast. Det forstår jeg sådan ikke. Jeg har aldrig haft sådan et problem før. Det må jeg godt nok indrømme. Det er lidt spøjst, synes jeg. Jeg håber kraftigt, at det virker, altså. You know? Men jeg ved ikke, hvor godt man kan høre det, men... Det lyder til at funke nu. Jeg vil bare ikke have, at der sker det der med, at... hvis nu den kommer løs, mens jeg sidder og kører. Og det vil fandme ikke være dejligt der. Nej. Men det vil jeg da tro, det var problemet, så... Om det så var det helt 100%, det... Ja, det kan være jo sige, men... Så lad os da få samlet lort igen. Efter vi lige prøver lidt mere. Ja, det var jeg også mene, det var det der var problemet under før, der var den jo egentlig bare så fast nu, men det gør den nu sgu ikke. Mop. Og hvis jeg spørger lidt om den her går, for den har en bremsemast til om bagvæk, og jeg kan faktisk lige vise jer det hurtigt. Jeg ved ikke, hvor godt man kan se det, men det er ikke en normal stalkerblok, det her. Det er en runnerblok, hvis ikke er så meget fejl. Det er en runner DD-blok, så det er meget gejl. Det bedste ved den her, ikke om jeg byttede den direkte over med, jeg ved ikke hvornår den bliver published, den video der. Men hvor mig og en anden på den her kanal her sidder og kører med Suzuki RMX og en Hot 50. Den Hot 50, som jeg kørte på, det var så mig, der optog det. Det er faktisk den, jeg byttede faktisk den Hot 50 der til den her. Jeg byttede den lige over med en Hot 50 og en pakke dele, der var der bag. Til gengæld, i starten der var det så, da han bedte om 1000 kroner oveni også, hvilket faktisk ikke var så slemt stadigvæk. Men så da det var, jeg kom over for at kigge på den, lige sådan, det var 20 minutter væk fra ham, eller sådan noget. Så kom han lige og skrev til mig, at du kan bare droppe det der med de 1000 kroner der, den gnister ikke mere. Og så begynder jeg sådan at skrive til mig, sådan noget, og siger, det tager jeg bare, når vi er der. Så kommer vi der. Jeg havde et tænderøg med i sædekassen på PGO'en. Så det vi gjorde, det var, I tog bare tænderøgsætten af, stak tænderøget ind, satte den her på, drejede nøglen, og så bum, så var der gnist. Altså, og at han ikke rigtig tjekkede den først, og med det samme gik over til at sige, at det var CDI'en. Ja, det forklarer lidt, hvad der måske ellers gav mig den her knald her, men ja. For eksempel sådan noget fusket ledning. Ja, okay, det her det har sådan noget, jeg lige har puttet på, men ledningsnet sådan her, hvor halvdelen af lortet ikke er sat ordentligt på, og alt muligt andet. For eksempel som den her, den sad bare danglet hernede ved udstødningen, sammen med den her. Jeg ved ikke lige, hvad fanden den går til, men ja. Men og den her bremslang her, den sad også bare løs, og den gik sådan på, den gik på ventilen her om. Jeg ligger og finde den. Og så lige det tage en lommelygte. Jeg ved ikke, hvor godt man kan se det, men den har gået på ventilen. Der er noget gevent her, der er blevet strippet af. Så den har gået på ventilen også. Så, men ja, altså, den er bare fusket, den her.
Det må man nok sige. Altså, jeg vidste godt, at man skal være lidt forsigtig med at købe stalker og sådan noget, for når de kan... Ja, man skal... lige præcis på grund af det her, på grund af halvdelen af stalkerne, de er fucking fusket jo, men... Raftet med så fusket der, det vidste jeg sgu ikke lige, om det ville være der for satan da. Nå, lad os... Læg mig om års, junge. Nå, lad os så samle det lort her, og så... se hvad fanden... Sidder det fint der? De sidder acceptabelt, ja. Min skulder. Satan. Det går ikke ondt, det der, bare roligt. Jeg er ikke okay. Smukt. Så har vi dig. En ting jeg også håber på et eller andet tidspunkt, det er, at når den er kommet ud og kører, at det bliver bedre vejr og sådan noget. Og min hånd selvfølgelig er lidt fikset. Det er, at jeg håber, der kan komme videoer, hvor det er mig og om den anden der, vi triller lidt rundt på ulovlige knallerter. Jeg mener, lovlige knallerter. Og det bliver selvfølgelig på privat ejet veje, og ikke offentlige veje. Nej, det kunne vi ikke finde på. Slet da ikke. Det er ikke sådan noget, vi gør, nemlig. Nej, det gør vi ikke. Det kunne vi aldrig finde på. Slet da ikke. Det er ikke noget, vi gør. Roligt. Nå, jeg fandt lige ud af, at min GoPro der døde, men jeg ved ikke lige, hvor den døde hen, men ja. Men det, der er blevet sket nu, det er, at gasbjældet, det kører ordentligt. Så når nu man giver gas, så... Lort, det går bare godt. Så kan man samle sædekassen. Så ja. Og så har også de ved at hente nøglen, så man kan høre den starte der. Men så vil jeg lige hurtigt begynde at samle det igen. Det er lidt ærgerligt, den døde, men jeg fik heller ikke lige opladet den hele. Jeg tror også, det er lidt koldt lige nu, så ja, jeg kommer tilbage, når jeg har fået lortet samlet, og den er klar til at starte. Så, så er det hele blevet samlet igen. Der er sædeboks og skjold, der kom på. Frontskjold også, og det der batteri er kommet på. Så nu er det vel egentlig bare til at starte den. Yes. Skal vi se, hvor mange hårdt? Skal vi gætte på 3? 1, 2, 3. Nå. Det måske også være en god idé lige at tænde for benzinen, ikke? Og din fucking punkt, altså for helt... Og det er så sådan, man gør det, lort. Ja, men det var så det for den her gang. Den første episode. I dag kan jeg måske ikke rigtig så meget at sige end tak for I så meget. Specielt til dem, som der fulgte det hele ind til enden. Det var hyggeligt lille, det er det her. Det var lavet med GoPro, det gik død, men det er sådan altid sagen. Men nu kører det igen. Og det lyder rigtig godt. Jeg mangler nok lige at få den sat på, der den ligger der, men der gør jeg ikke. Jeg gider ikke mere af, så ja. Men så håber jeg, vi ses på et andet tidspunkt, men ja. Moin.